Goddag alle sammen. Vi skal lære noget om matematik. Okay. Vi starter med en simpel brøkregning. Først tager vi 4 femtedel plus 2 tredjedel. Og det er lige med. Så skal vi finde fælles nævner. Og der laver vi så sådan her. 2 streger. Og plus. Så ser vi 3 op i 5. Det er 15. Og så skal vi også lige skrive det herovre i min. Okay. Man kan tage 3 op i 5, det kan man. Op i 15, det kan man 5 gange. Så det er, og det gør man også ovenover. Så det er 10. Og så her, der gør vi det med 3. Også her. Og det giver 12. Og så har vi regnestykket 22 og 15. Men så skal vi også lige forkorte den. Så det giver lige. Så skal vi bare trække 15 fra 22. Så har vi 1. Så kan vi så ikke trække flere fra. Og så giver vi 7. 15. Færdig.